Nu skal du se her. Den her. Og den her. Og den her. Og måske også den her. Dem skal vi kigge på i dag. Og så skal vi kigge på nogle af alle de flotte robotter, som rigtig mange af jer har lavet og sendt herind til mig. Så jeg håber, du sidder godt. Måske sidder du i sofaen, for nu er det nemlig tid til Sofaskolen. Der var engang en prinsesse, der hed Geometricia. Geometricia elskede at gå tur i skoven. Men en dag, da hun gik rundt der i skoven, hørte hun pludselig en underlig lyd. Hvad er det? Tænkte hun. Det var en robot. En vildt farlig robot, der kom lige imod hende. Men heldigvis kom en prins springende og skræmte robotten væk. Godt klaret, sagde kongen, der også lige kom forbi, og han lod nu et flot palads opføre, hvor prinsen og prinsessen kunne leve lykkeligt, til de ikke gad det mere. Og se lige det palads. Er det ikke flot? Tårne, spir, vinduer og alt. Og lad os lige kigge lidt nærmere på det her palads i dagens matematiktime. En del af matematikfaget handler om det, der hedder geometri. Og når vi arbejder med geometri, så arbejder vi jo blandt andet med figurer. Og hvis du kigger på paladset her, så kan du jo se en masse forskellige figurer. Der er de her firkanter med lige lange sider. Dem kan vi lige samle her. Og så er der dem her. Dem kender du godt navnet på. Trekanter. Der er de runde her. Dem kalder vi cirkler. Og så er der en hel masse af dem her. Og det er jo også firkanter. Lad os lige tage dem en af gangen. De første firkanter her, de er jo lige lange sider. Og sådan en kalder vi faktisk for et kvadrat. Det er firkanter, men de hedder så også noget andet, altså kvadrat. De andre firkanter, hvor du kan se, at to af siderne, eller kanterne, de er længere end de to andre, dem kalder vi for rektangler. Prøv at se, hvor mange jeg har brugt til at bygge paladset. Rektangler er der bare mange af. Hvis du kigger dig rundt i lokalet lige nu, hvor du sidder, så kan du se godt for øje på en hel del rektangler. Så vi har altså to typer firkanter. Men firkanter kan faktisk også se ud på mange andre måder. Det, der tæller, det er bare, at der er fire kanter. Det samme gør sig gældende med trekanter. De her trekanter er brugt her som tag på tårne og bygninger på paladset. Men vi kan også se trekanter, der er mere skæve i formen. Og så er der de runde her. De hedder jo cirkler. Men hvis sådan en cirkel er mere flad, så kalder vi det for en oval. Og så findes der også sådan nogle her. Hvor mange kanter har vi her? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, så det er selvfølgelig en femkant. Og hvor mange kanter er der her? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det er seks kanter. Og så findes der selvfølgelig alle mulige andre figurer. Nu er det tid til dagens første opgave, som hedder figurjagt. Du skal på jagt i dit hjem efter nogle af de figurer, som jeg lige har præsenteret. Og du kan helt sikkert finde en masse rektangler. Du kan sikkert også finde nogle cirkler, men kan du finde nogle femkanter og sekskanter? Du skal bruge en telefon eller en iPad. Og så skal du sætte timeren på f.eks. telefonen på 5 minutter. Og så skal du rundt og tage billeder af de figurer, du kan finde i dit hjem. Når tiden er gået, så skal du sætte dig ned ved et bord med et stykke papir og en blyant eller en tusch. Fordi så skal du til at tælle
point. Fordi du får nemlig point for de figurer, du finder. Og lad mig lige vise dig, hvordan du gør det. Du skal lave et skema ligesom det, jeg tegner her. Skema, det skal du bruge til at tælle, hvor mange af de forskellige figurer, du har fundet. De to øverste her, de giver 1 point for hver figur, du finder. De to midterste giver 10 point for hver figur, og de to nederste giver 100 point for hver figur. Se, jeg har været på jagt hjemme hos mig selv, og jeg har fundet sådan en her, og sådan dem her, og ja, nu er jeg i gang med at sætte nogle streger her for hver figur, som jeg har fundet. Jeg sætter streger her ved antal. Det var med alle sammen, så kan jeg begynde at tælle. Og så skal jeg huske, at de øverste, de giver 1 point. Og dem i midten, de giver 10, og dem havde 4 af, det vil sige 4 tiere, og det er så 40. Og de nederste, de giver 100. Og til sidst, så skal jeg så lægge alle tallene sammen. Og hvis det er lidt svært, så kan du måske få lidt hjælp derhjemme. Her er mit resultat, 148. Kan du stikke det? For nu er det dig. Sæt videoen på pause. Jeg lader skærmen stå med skemaet her, uden at jeg har skrevet mine tal i, fordi så kan du tegne efter det, når du kommer tilbage fra din jagt. Du må have en rigtig god jagt. Husk, at det er 5 minutter, du har. Nå, hvad så? Fik du flere point, end jeg gjorde? Hvis ikke, så skylder du mig 5 hop i sofaen. Og hvis du fik flere point end mig, ja, så har du vundet 10 hop i sofaen. I går, der var der rigtig, rigtig mange af jer, der var med her i sofaskolen, og I var virkelig, virkelig dygtige til at arbejde med opgaverne. Især var der rigtig, rigtig mange, der var dygtige til at arbejde med den her opgave, hvor I skulle lave robotter. Der blev lagt flere hundrede billeder på Instagram af mega flotte robotter. Se lige her. Jeg kan altså ikke nå at vise dem alle sammen, selvom jeg virkelig gerne vil, fordi de er vildt flotte, de her robotter. De er de flotteste robotter, og jeg blev virkelig, virkelig glad for at se dem alle sammen. Så jeg synes, at vi igen i dag skal prøve at lave en opgave, hvor at jeres forældre så kan tage et billede, og hvis de så har en Instagram-konto, så kan de lægge det op på Instagram med hashtagget Sofaskolen. Og i dag der handler opgaven om, at I skal tegne jeres drømmehus. Og det er sådan lidt en fri opgave, hvor det egentlig bare handler om at tegne et sejt hus. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at se, om du måske kunne bruge nogle af de figurer, som vi har arbejdet med i dag, når du tegner dit hus. Se her, jeg startede med at tegne med blyant. Og jeg har allerede mange forskellige figurer med. Og jeg vil ikke bare have de nemme, jeg vil også have femkanter og måske ottekanter. Og jeg vil også have cirkler og andre sjove figurer. Det kunne jeg også godt tænke mig, at du prøvede på. Prøv at få så mange forskellige figurer med som muligt. Og hvis du var med til at tegne robotter i går, så ved du, hvordan man gør. Og så kunne du måske også lige få plads til sådan en på din tegning. Det kunne være sejt. Når du har tegnet det hele med blyant, så finder du en sort tus og tegner blyantstregen op. Det er ret fint. Så skal du farvelægge, eller blyantstregen, den skal først lige viskes væk, sådan her, og så er det frem med farverne. Og brug gerne en masse forskellige farver, sådan her. Hvis du er rigtig sej, så laver du lige en optælling af figurerne til sidst. Du kan tælle kvadrater, rektangler, trekanter osv. Husk at skrive dit navn, og spørg så dine forældre, om de vil lægge din tegning på Instagram med hashtagget Sofaskolen. For så vil jeg nemlig gerne vise nogle af de her drømmehuse i morgen, når vi skal i Sofaskolen igen. Ej, hvor jeg glæder mig til at se din tegning. Som en lille ekstra opgave, hvis du har lyst, så kan du klippe noget farvet karton ud i nogle figurer, og så lave sådan et palads, som jeg lavede i starten af den her video, eller måske bare nogle små bygninger. Du kan også bare bruge noget hvidt papir, som du klipper ud, og så farvelægger i nogle forskellige farver, hvis du ikke lige har noget karton liggende. Det her, det var alt, hvad der var i Sofaskolen i dag, men jeg glæder mig rigtig meget til at se dig igen i morgen.